Goddag, det er Thomas Ring fra eFont. Jeg skal fortælle dig lidt om, hvordan du kan læse en e-bog fra eFont. Vi kan se her, filnavnet det slutter på .epub, og det er et standard e-bogsformat, som kan læses på forskellige læseapparater. Den første, som du kan se i baggrunden, det er Apples iPhone og iPad. Så hvis du har en iPhone eller en iPad, så kender du det, at du henter musik eller film eller podcast eller andre ting. Og så går du ind på den, der hedder Books. Og så tager du så og trækker filen over, som du har fået udleveret. Og så dukker den op i feltet her. Og så synkroniserer du. Gå ned og synkroniserer din iPod eller iPad eller iPhone, hvorefter du kan læse den i det program, som der er iBook hedder det. Jeg vil ikke fortælle mere om det lige nu, der kommer en video med det senere. Så vil jeg fortælle om, hvordan læser man sådan en e-bog på en Windows computer. Og der skal du så gå ind på Google, og der skal du så søge på Adobe Digital Editions Download. Fordi læseren den hedder Adobe Digital Editions, og den kan så læse e-bøger, både nogle man kan købe, men også nogle som man kan lave selv, eller man kan downloade. Og fra det link, der finder du så et andet link, hvor så du klikker og installerer. Jeg vil ikke gennemgå installationen nu, fordi jeg har allerede installeret programmet på denne computer. Og det du så gør, når du har installeret Digital Editions, det er enten at dobbeltklikke på filen, du har fået udleveret, og så dukker den op nogenlunde på den her måde, hvor vi så har herovre, der har vi indholdsfortegnelsen med det ikon her. Og der kan du så gå ind for ansøgningen og se projektbeskrivelser, budget og bilag. Det her det er en testansøgning, der er ikke nogen bilag med. Men i den elektroniske bog, der vil bilagene de vil være links, for at bogen skal fylde så lidt som muligt, og for at bogen skal være så enkelt som muligt at konstruere. Så du må have internet på din computer, hvis du vil se bilag og figurer til ansøgninger også. Det er muligt at lave bogmærker med kommentarer til ansøgningerne. Hvis vi tager den her, nummer 14.500, så kan man klikke heroppe. Men hovsa, det kunne man ikke. Og det er fordi, at e-bogen er ikke installeret rigtigt i dette program. Så du skal gå op til ikonet for dit bibliotek, og så skal du trække filen over, som du har fået udleveret. Nu trækker jeg den over. Og når jeg går tilbage nu, kan jeg så se, at når jeg går tilbage på biblioteket, så kan jeg se, at nu er bogen installeret korrekt. Og når den er det, så kan man gå ind på en ansøgning og lave en kommentar. Der findes et bookmark, bogmærke symbol heroppe. Så nu vil jeg gerne lave en kommentar. Så klikker jeg OK. Så hopper den lige over på bogmærker, men jeg vil gerne have indholdsfortegnelsen og gå videre til den næste ansøgning. Eller den næste igen. Så du kan læse ansøgningerne, som du
den rækkefølge, du har lyst til. Så kan man komme med en ny kommentar. Det er en god idé lige i kommentaren at have nummeret med, fordi senere så kan man få de kommentarer ud igen og over i eFonts. Og hvis jeg nu vil tilbage og se på den ansøgning fra før, så klikker jeg der, og så ryger jeg tilbage. Og hvis jeg vil se mine kommentarer til det bogmærke, så klikker jeg på det lille ikon deroppe, og så kan jeg skrive videre. Og hvis jeg vil videre til den anden ansøgning, så kan jeg gøre det. Så på den måde kan du både bruge indholdsfortegnelsen, som er indbygget i bogen, og dine egne bogmærker til at navigere rundt i denne e-bog. Jeg vil ikke fortælle mere i denne omgang, men senere vil der komme en video med andre muligheder for at læse en e-bog på Android-apparater og også på Amazons Kindle. Farvel og tak for denne omgang.